Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sandal fra Angelus. Her vil fandt en super flot model, lavet i sort skind med lak på, og så har den lige en stjerne herude foran. Under stjernen er der faktisk velcro, så man kan regulere, hvis man har en pige med en smal fod. Den her er lavet på en lidt smallere list fra Angelus, så den passer til en normal og en smal fod. God fast halekappe, og kan justeres her hen over remmen med velcro. Alt indvendigt er selvfølgelig i skind, og bløde såler her indvendigt også. Rågummisåler ned under bunden, så den er blød, fleksibel og stødeabsorberende. Husk, at sandalen er meget stor i størrelsen. Har lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.